Værdifuld hverdag er et kursus for forældre, som har lyst til at blive skarpere på, hvad det egentlig er, der er det vigtigste i deres liv og deres forældreskab. Og også, hvordan de kan give værdierne det vigtigste videre til deres børn på en sund og en respektfuld måde. Målgruppen er forældre til børn mellem 0 og 18 år, og det er for alle os uperfekte forældre, der længes efter at leve et familieliv, som er endnu mere i overensstemmelse med det, som vi ønsker for vores børn og for hele vores familie. Hvis du har lyst til at vide mere om værdifuld hverdag, så gå ind på vores hjemmeside værdifuldhverdag.dk.